Overvejer du en seriøs hypertrofisk træning, der styrker hele kroppen, så sid med her. Vores mål er at gøre det så let som muligt for dig at få den krop, du drømmer om. Derfor arbejder vi ud fra et simpelt, fleksibelt og overskueligt koncept. Vi giver dig en slank, sund og stærk krop, uden at skulle slå knuder for din krop undervejs. Vi har efterhånden hjulpet så mange klienter, at vi godt tør at garantere resultater. Følger du vores simple principper, kan du ikke undgå at få succes. Derfor lover vi dig dette. Hos os vil du få garanti for resultat eller pengene tilbage. Med dette træningsprogram skal du kun træne 2 til 3 gange om ugen. Det er nemt, effektivt og hurtigt. Dit træningsprogram kunne fx se sådan her ud. Første del i din træning er opvarmning. Vi opvarmer for at varme musklerne op, så du undgår skader. Du starter med et let løb i 5-7 minutter. Efter opvarmningen er din muskel klar til at fortsætte programmet. Første øvelse er squat. Her er det særligt vigtigt, at du finder den rette position, hvor du føler dig komfortabel. Pas på ikke at overanalysere din teknik. Gør, hvad der føles komfortabel for din krop. Efter hvert sæt afholdes en velfortjent pause. Når du har klaret dine 4 sæt af squat, er du klar til sidste benøvelse for i dag, som er benpres. Her er det også vigtigt, at du ligger i en korrekt position og ikke overanstrenger knæene. Hold 2 minutters pause. Du er nu færdig med bentræning for i dag. Godt gået! Nu fokuserer vi på overkroppen med push- og pull-øvelser. Første øvelse er pull-ups. Den øvelse kan for mange være meget krævende, men hold modet oppe og sving godt op i kroppen. Få et godt flow, hvor du kommer op og ned i et jævnt tempo. Husk de 2 minutters pause mellem hvert sæt. Herefter går vi videre til en presøvelse i form af armbøjninger. Armbøjninger laves med egen kropsvægt. Husk at placere dine hænder lige under skulderhøjde og lidt bredere end skulderbredde. Spænd op i hele kroppen. Sænk kroppen langsomt ned mod gulvet, så du får en 90 graders vinkel i albuerne. Hold 2 minutters pause. Nu går vi til næste trækøvelse, som er bent over rows med vægt. Denne øvelse træner især den brede rygmuskel, den øvre del af ryggen, nakken, lænden og biceps. Her er det vigtigt, at du spænder ordentligt op og fokuserer på dit løft. Husk at holde 2 minutters pause efter hver sæt. Dagens sidste øvelse består af en push-øvelse i form af bænkpres. Din krop er ved at være træt, men hold ud. Giv alt, hvad du har, og spænd op i bryst, skuldre og arme. Hold ryggen liggende på dit underlag. Pas på ikke at overbelaste kroppen. Du kan nemt få skader i denne øvelse. Hold 2 minutters pause. Du er nu færdig med den hårde del af dagens træning, så nu er det vigtigt, at du nedkøler. Nedkølingen består af udstræk, hvor det er vigtigt, at du kommer hele kroppen rundt. Prisen for 1 måneds træningsprogram er 999 kroner. Men køber du træningsprogrammet igennem Fedt for Ferie, er det helt gratis. Vi glæder os til at samarbejde med dig.